Må vi høre den igen, Per? Nu kommer den. Ready? 1, 2, 3, 4. Det er overlæst. Kom nu, Per, spil nu. Ikke alt det der lal. Kom nu. Okay. Det var ikke godt, det her. Nej, det var ikke. Hvor er du dum i nakken, mand? Så kommer der snart en trommesolo. Der var ikke helt på Lige kodet ind. Parameter. Off. Den er god nok. Song Composer. Per, ved du, hvad du laver? Reach in. Hvorfor? Den der skal med. Ups. Det kan den ikke. Karl, jeg kan ikke optage trommesolo. Det må man gøre manuelt, når man sidder og spiller. Men det kan vi jo også godt gøre, ja. Prøv lige til at mikrofon. Karl. Desværre du. Jeg kan kun forfra. Er vi klar? Du kan også rette lidt på frisyren. Ej, det er kønt. Karl, er vi klar? Er vi da klar? Ja, ja. Kom så, Elly. Det er guf, det her. Gurli, er du hjemme? Video, det er ikke min, nej. Nej. Nej, nu kommer panserne også. Karl, der er kage det her. Den har kun optaget trommerne, og Er det i orden, jeg stopper nu? det er ordentligt stopper nu. Vi prøver lige at høre, hvad den har. Det kan du ikke gøre, når der er lys bagved sig. Det kan jeg ikke, nej. Det fandt jeg ud af. Silhuetter. Hvad så, Karl? Oh shit. Hør trommesolo, Karl. Nej, jeg vil ej. Kan du være med de der beskidte tænder her? De beskidte skulle have været til tandlægen, for jeg ved ikke, hvor lang tid siden. Karl, vi skal lige lave trommesolo. Jeg er lige ved at få vandet ind. Der var den. Det er sådan en god vin. Det er skævt. Har du noget bånd i? Det var det, der manglede. Sødt
Som der var et eller andet. Det var skål gratis. Per, hvad var det, du sagde, du ikke kunne?